er masser i skal grave med jeres hænder nede under toppene. Der er masser af kadaver nede i jorden. Ja. Prøv at se alle dem, der kommer frem der. Se mig. Jeg er nuttet. Ja, men du skal fylde posen, ikke? Vi skal arbejde med kartoflen hele næste uge. De skal herover i rækkerne. Det var sådan nogle små kartofler, det var. Og bitte små kartofler og sådan nogle store kartofler. Ja. Yeah. En af os fandt sådan en lille kartoffel. Så da vi var fandt med at gå kartofler, så skulle vi en ægte køleskab. På en måde et køleskab, der var bare meget koldt derinde, så fik vi nogle gulerødder. En pose med gulerødder. Og så da vi kom hjem her til skolen, så fik vi også en pose med kartofler. Så måtte vi tage det med. Vi gik udenfor og vaskede dem første gang. Og så gik vi indenfor. Det var kun drengene, der måtte vaske tre kartofler, og pigerne måtte vaske en i starten. Ja, og så synes vi, at det var unfair. Men så vi hjælp, og så skulle vi også og så skulle vi så skrælle kartoflerne, og så skulle vi så skære mod i båden. Vi har lavet nogle kartoffelbåde. Og kartoffelmadder. Vi har været inde og købe ind til de der kartoffelmadder. Ja. Hele klassen købte brød og smør. Ja, og mayonnaise. Og man måtte selv bestemme, om man ville have mayonnaise og kars på. For man skulle have alt det andet på. Ja. Og hvis man ville have, og man skulle have smør på. Og så havde vi også en ske, og så skulle vi lægge kartoflen oven på skeen. Og så skulle vi så gå med den, og den der taber, de må stå stille. Og de skal stå stille, og de må godt bukke sig ned, og så skal de tabe dem. Hvis man kunne se nogen, der sådan holdt på kartoflen, så skulle man helt tilbage til Bettina og lave det igen. Den her, den er lidt nemmere. Farve penslen, ikke også? Okay, så bare putte den ind. Jeg er færdig. Det gør jeg også. Mutti. Skal vi have fire ben, så den kan stå, eller så falder den, ikke også? Vi kan prøve, ja. Den der blomst der, var det ikke det, jeg sagde? Ikke skulle tage det. Med at skylle to kartofler. Ja, det gør jeg ikke. Hvad er der nogen, der bruger den? Du må gerne lige. Du skal sætte hun på. Er det bare sådan der? Så vender vi den vej. En lille bitte! Ej, det var en skæftig! Jeg ramte den!